Hej med jer! Så ser vi lige videoen, jeg har lavet fra min første flettevideo. Her kommer lige sådan noget introduktion, og I kan bare trykke på pause, hvis det skulle være. Det går lidt stærkt nemlig. Men i hvert fald, lad os komme i gang. Det kan godt tænkes, at det går lidt stærkt, men det er fordi Sødsky var lidt utålmodig, så jeg tænkte, nu vil jeg lige sørge for, at hun ikke skulle stå længere tid. Hvis I kan se, så har jeg sat båndet fast i en tot. Og nu vil jeg så rykke det ind på plads nummer 3, som jeg også beskrev i teksten til at starte med. I se lige om et øjeblik, hvordan jeg putter den derhen. Så kan man så tælle sig frem til fra venstre af. Det hedder 1, 2, og så båndet nummer 3, og så den sidste har jeg i højre hånd. Så 1, 2, 3, 4 fra venstre af. Jeg vil starte som nummer 1 under nummer 2, som I kunne se der. Og så den ryger over båndet. Så starter I fra højre side af nu, hvor den jeg har i højre hånd, den ryger så over og under båndet. Så den vil ryge over og under båndet. Det vil så sige, at fra venstre af, der går det under over. Og jeg tager lidt mere hår i her, så det bliver ligesom en fransk fletning-effekt. Så den går under over, og fra højre side af, den går så over under. Det er ret godt at holde styr på den måde. Så under nummer 2 og over nummer 3, som er båndet. Så har vi den yderste i højre hånd. Den går over og under båndet. Som jeg skrev også, så kommer båndet altså ind på plads nummer 3 igen, og det er sådan en god huskeregel, for ligesom at sige, okay, følger med den rigtige. Jeg blev hurtigt forvirret til at starte med, hvor langt jeg var nået, så det er en rigtig god huskeregel på, at man ligesom er godt på vej. En tot mere ind i tot nummer 1. Går under nummer 2. Og over båndet, som er nummer 3. Yderst til højre, går over og går under båndet. Det var også det, jeg prøvede at beskrive med, ligesom at båndet det er nummer 3. Det er lige meget, om du tager et stykke hår, eller du tager båndet. Ja, undskyld, jeg prøver lige at fjerne noget hår fra båndet der. Så det er nemlig fordi, hvis du tager et stykke hår, så vil du til sidst løbe tør for hår. Og det er ikke meningen med den her fletning, at man skal sætte hår ind til tot nummer 3. Så jeg tænkte, med bånd, der lå man ikke rigtig tør, medmindre man har klippet et rigtig kort stykke. Nu har jeg ligesom sat det i mit rigtige tempo, som jeg kører i nu, og lige om lidt har jeg sat lidt speed på. Her er en tot mere under og over, og over og under. Kan man ligesom begynde at se effekten i, hvordan det kommer til at se ud. Jeg synes, det er en super sød fletning, og man kan jo tilsætte, hvilken farve bånd vil man have, glimmer og alle andre farver. Jeg købte det her bånd i 10'er-forretningen. Jeg tror, jeg gav 10 eller 20 kroner for det. En rigtig rulle, og der er i hvert fald nok til mange gange. Som I kan se, den tot, der stikker ud til at starte med, hvor jeg bandt den fat i manen under. Den kan man selvfølgelig bare sætte fast med en hårnål, eller klippe den af. Man vil også have noget tot til, eller noget bånd til sidst, når man er færdig. Som man ikke kan bruge til noget, der kan man selvfølgelig lave en sløjfe, man kan binde rundt om elastikken eller med mere. Når man ikke har mere hår at tilsætte, man kan vælge hele manen, man kan vælge noget af det, så plejer jeg bare at fortsætte nedad, så langt man gider. Og så binder jeg bare en normal hesteelastik i, som jeg lige havde i lommen. Købte jeg også i Hors. Kan I se det færdige resultat, og den sidder selvfølgelig lidt i vejen der. Men så kan man se det flotte effekt. Hvis man vil have en endnu større effekt, så kan man hive lidt i siderne, især hvis man har en hest med tynd man. Men det var det for mig for den her omgang her. Jeg håber, I kunne lide det. Hej!